David, din hjemmebanedebut der, den ender 3-3. Hvad er din umiddelbare reaktion her bagefter? Det er en meget, meget blandet følelse, jeg står med nu. Den lå fuldstændig til, vi vandt, og vi viser fantastisk moral. Kom igen bagud 2-0. En meget, meget ringe dommerpræstation i dag for de alle tre. Ja, det er en mærkelig følelse. Vi tror, vi har den, og så i overtiden, der laver din kasse, det er særligt, fordi vi har dem. Vi har dem under hele kampen, og til anden halvleg, der bliver de trætte og satser lidt mere. Og vi har mulighederne, så det er bare ikke godt nok. Der er to straffespark og et hav af gule kort. Set ned fra dig, er det så en hårdt spillet kamp? Ja, det kan man godt sige. Jeg synes, ja, både og. Altså, det vidste vi godt, men samtidig synes jeg også dommerne var hurtigt med kortene. Men det gør det jo bare federe, når man går lidt til stålet, så det synes jeg var fint. Passeret tre gange. Er du klar igen næste kamp? Jeg er 100% klar. Det er der ingen tvivl om.